Hornfisken findes overalt i de danske farvande og kan blive op til ca. 1,2 meter og 2 kilo. Dens maksimale levealder er 18 år. Den er sølvfarvet og har næblignende forlængede kæber med spidse tænder, som er skarpe. Trin 1. Hvad du skal bruge. Når man skal fange en hornfisk, er det essentielt at have et langt og tyndt blink. Som dette. Også farvestrålende. Trin 2. Kastet. Når man skal fange en hornfisk, er det næste essentielle kastet. Man kan fange en hornfisk på en afstand mellem 3 meter og så langt, man nu kan kaste. Det er derfor vigtigt at kaste langt. Og det hele, det ligger i håndledet. Trin 3. Når blinket har ramt vandoverfladen. Der spindes nu for fuld kraft, mens stangen holdes lavt ved vandoverfladen. Man ser gerne, at den inden for de første par meter slår nogle små smut. Sådan. Trin 4. Når fisken bider. Når hornfisken bider eller på anden måde kroges, altså i halefinde, ror, andre finder eller øje, bliver der ikke skræmt. Nej, derimod lav et hurtigt og kraftigt modhug. Således hug. Hov, der er knag med bid. Det er nu tid til modhug. Og få nu fisken i land. Trin 5. Sådan afliver du din hornfisk sikkert og nemt. Når fisken er landet, knækkes nakken nu bestemt med et sikkert og kraftigt vrid ved nakken. Ved knækket kan høres et højt og klamt knæk, og blodet kan herved også risikere at sprøjte lidt. Derfor gerne dæk for dit øje. Som det ses, har fisken af og til lidt nerver tilbage, fordi der ikke er skræmt. Og er man i tvivl, knæk igen. Således. Sådan fanger du din hornfisk. Vi ses mandag den 17. maj med cykler kl. 8.30 klar til afgang. Miste liv på helt i fisk, så tager fri en uge. Sig farvel til bord og disk og den lumre stue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Når hornfisken bider eller kroges på anden måde, altså i ryg, halefinde, haleror eller øje, bliver der ikke skræmt. Når hornfisken bider, kroges. Når hornfisken bider, kroges eller på anden måde. Action. Kan man se fiskestang? Action. Action. Når hornfisken bider eller kroges på anden måde. Nej, du kan action. Sådan fanger du din hornfisk.